min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen til min kanal. Mit navn er Emmy, men her på YouTube, der går jeg under navnet Trendnik. Og i dag, som I kan se, der har vi taget Beduna med ind i et spil. Hej! Halløj! Og normalt så med dig, så spiller vi enten Adopt Me eller Royal High. Men i dag, der skal vi spille et spil, der handler om, at man kun må spise noget, der har én farve. Så man skal faktisk vælge et hold, man gerne vil have på. Og du har lilla på, og jeg har faktisk også lilla på. Men jeg tror måske, at lilla er taget. Nej, lilla er ikke taget. Skal vi ikke gå på lilla hold? Jo, det skal vi da. Okay, så spillet her, det handler simpelthen om, at vi skal ned, og så skal vi shoppe hernede i indkøbscenteret. Og vi må kun købe ingredienser, der er lilla. Ej, er det ikke en vildt dårlig ingrediens? Nej, for jeg tror sådan lidt, at de bare har gjort alt i alle farver. Okay. Ja. Og ellers så laver vi bare rigtig meget med aubergine. Det kan du godt lide, ikke? Ja. Jo, jeg elsker det. Godt så. Og så skal man altså hen og lave noget mad. Og så skal man spise maden. Så jeg tænker, at hvis vi først går rundt og fylder alt muligt i vores kurv, så kan en af os lave mad, og den anden kan spise mad. Hvis jeg lige trykker spectate, så kan man faktisk se, at her der står der lyserød hold og laver mad. Og så herover der kommer maden, ham her, der står her, han burde i princippet sætte sig ned og spise det, og det gør han ikke. Men ham her, han står og laver mad til ham. Så jeg tror, de er færdige med at handle ind. De laver simpelthen bare mad, og jeg tror, lilla hold vandt. Woo! Sådan. Sådan, mand. Så det siger vi bare, det også var os, ikke også? Jo, det skal vi fortsætte med. Ja, nu er de sikkert sure over, at vi har taget deres holdfarve. Ja, det kan godt være. Men de må kunne se, at vi har lilla på. Altså, ja, det lige præcis. Kun mening. Og det er altså ikke planlagt, at vi begge to har det. Jeg lå bare lige mærke til det. Ja. Ja, okay. Okay, vi starter om 10 sekunder. Så skal vi ikke bare ses dernede? Jo. Vi skal stemme på. Ej, jeg vil altså gerne have sushi. Jeg stemmer på sushi. Også mig. Det var lige præcis det, jeg tænkte. Fedt, man. Jeg tror altså, at slikbutikken vinder. Men det er så fint. Det er så fint. Vi skal hen, og så skal vi tage en vogn. Skal vi begge to tage en vogn, eller? Ja, vi skal begge to tage en vogn, og så skal vi åbenbart hoppe over dem her, fandt jeg ud af. Så skal vi simpelthen kun tage lilla mad, så der er noget lilla her. Jeg kan ikke se, om den er lilla eller lyserød. Jeg går ud og finder noget andet. Jeg tror faktisk bare, man klikker, og så siger man, jeg vil gerne købe det her, og så tager den bare det, der er lilla automatisk, faktisk. Nå. Ja, så man skal ikke sådan selv tænke helt over, hvad farve den har. Jeg tager de her lækre cupcakes. Sådan så der. Så kan man jo ikke engang være særlig god. Jo, du kan jo gå hen til noget, hvor jeg har allerede taget alt det lilla, og så er der ikke noget, du kan tage, jo. Nå. Ja. Tag den der. Jeg vil også lige have de her vingummier, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det her over er, men sådan en vil jeg også have. Den tager vi. Måske har du taget den. Kan jeg ikke tage den? Nej, jeg tager noget. Det tog bare lidt tid. Er vi færdige med at tage mad, eller? Man kan egentlig tage så meget, man vil, tror jeg. Så jo mere vi har, jo mere mad kan vi lave. Der er ikke nogen af de andre hold, der er begyndt at spise mad endnu. Så jeg tror godt, vi kan klare bare at fylde vores mad op her. Okay. Ja, vi har 2 minutter endnu. Det skal nok gå. Vi skal nok vinde det her. Altså til at fylde mad op, ikke? Nej, til det hele. Hvad? Ja. Skal vi også spise på den tid? Ja, det tror jeg. Jeg altså, jeg går med maden. Okay, går du hen med maden, så kan du... Okay, jeg kommer også hen med min mad, så. Fordi den siger faktisk, at jeg skal hen til køkkenet. Hvor er køkkenet? Det er derovre. Super. Bum, bum, bum. Okay, hvis du... Hvor skal der lægges mad ned? Ja, jeg har også mega meget mad. Du har taget med regnbue! Sejt! Kan jeg putte med... Okay. Jeg spiser. Laver jeg mad nu? Ja, du laver mad, og jeg spiser det, og jeg er ked af, jeg masker altså lidt højt, men det er, fordi jeg bare prøver at skynde mig så meget som muligt. Ej, grøn hold fører. Nej. De må have en ekstra person på deres hold. De snyder. De snyder totalt meget. Det er Roblox-hacks. Ja, det tror jeg også, mand. Lille hold vinder selvfølgelig. Ja, jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Godt. Måske faktisk, jeg går ud og henter mere mad, så du kan lave mere mad. Men du skal også sørge for at spise noget af det, du laver. Bare lige så, når du har lavet meget, så spis lige noget af det. Men jeg har lige spist morgenmad. Ja, men jeg har lige spist 22 retter. Okay, så, det er fair. Ja, så jeg synes lige, du må tage en for holdet. Jamen, jeg har spist en 6-7 stykker eller sådan noget. Okay, godt. Fordi jeg tror måske, jeg skulle advare dig om, du ikke skulle have spist morgenmad endnu. Ja. Ja, undskyld. Det skulle jeg simpelthen lige have sagt. Jeg har lige spist regnbuemåltid. Det vil jeg have haft.
Jamen, det fik du ikke, for du gik. You snooze, you lose. Ja, okay, det er selvfølgelig shop, rigtigt. Kan man tage den her? Den kan man ikke tage. Jeg synes, den her over, den så lille ud. Det gjorde den ikke på den anden side. Vi fører! Vi fører! Nå, nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi overhovedet ikke. Hvad laver rød hold? De har de dobbelthold, eller hvad? Hvad? Hvordan steg de lige så meget? Det forstår jeg heller ikke. Er der mere mad derude? Nej, der er ikke mere mad nu. Okay, jeg kommer med min mad lige om lidt. Okay. Hvor langt? Vi har kun 8 sekunder! What? Det har jeg slet ikke lige set. Wow, hvad skete der lige for gul hold? Nej, jeg har mega meget mad. Nej. Okay, lad os skynde os hen og tage Lilla. Hvordan skete det der med gul hold? Hvordan overhalede de dem? De snyder totalt, men vi prøver igen. Lilla skal nok vinde. Oh, jeg vil altså gerne have sushi nu. Ja, gud, det fik vi slet ikke før. Det lagde jeg slet ikke mærke til. Nej, det var bare slik. jeg tror, sushi vinder. Yeah! Okay, vi løber. Okay, skal vi lægge en plan? Jeg skal jo lige have en vogn også. Hvad er planen? Planen er, at vi bruger 1,5 minut på at tage så meget mad som muligt, og så 1,5 minut, eller så resten på at lave mad og spise mad. Okay. Nej, der var en, der tog regnbue-tingen fra mig. Nej, men jeg har taget noget regnbue, så det er okay. Jeg har faktisk taget 2 regnbue, så jeg tror, det er okay. Der er også en her. Jeg ved ikke, om regnbue giver mere, så kan det være på den? Jeg tog en lilla banan. Jeg ved ikke, om den er lidt forgiftet. Nej, det hele, alt det, der er lilla, det er godt. Okay, godt. Jeg har aldrig set en lilla kyllingelår og en lilla, hvad nu var jeg to før? Fortæller du mig, at jeg skal til at spise lilla kyllingelår? Ja. Det går ikke. Jo. Okay. Det, alt for at vinde. Jeg skal nok tage den. Du spiser jo ikke kylling, det havde jeg lige glemt. Nej, jeg er helt ærlig. Ja, jeg skal nok tage den, så det er okay. Det var godt. Så jeg er lidt bange for... Altså ikke for kylling, men for, at den er lilla. Alt vores mad er jo lilla. Det er rigtigt. En lilla rej, den tager du så. Det er lige mig. Ja, nej, der er en, der står i vejen. Jeg tror faktisk, det var mig, der stod i vejen. Nå gud, ja, det var dig. Hvorfor stod du i vejen? Undskyld, jeg tager lige nogen. Jeg tør faktisk godt spise de her ris, fordi jeg er bare i en lilla skål. Okay. Jeg vil gerne have en lilla. Kan man bestille? Flyt dig lige, vi har bestilt en lilla. Det kan man ikke. Okay, vent, hvor lang tid er det gået? Jeg har slet ikke set på klokken. Hvad startede vi på? 3 et eller andet, så skal vi gå ud og lave noget mad? Ja, vi går ud og laver noget mad. Vi går ud og laver noget mad, fordi jeg kan se, nu er nu sort og blåt og gul hold også i gang med at lave mad. Hov, vi skal herover, det er rigtigt. Jeg havde ændret det. Ja. Okay, jeg putter lige min mad op. Kom, op med maden. Den er lidt langsom nogle gange. Er din også det? Jamen, jeg står og laver mad. Jeg kan ikke lave mad, når der ikke er mad. Det kan jeg heller ikke. Put down, sådan. Sådan der. Det var jeg heller ikke lige klar. Ej, vi spildte en masse tid der. Ja, det gjorde vi faktisk, fordi vi bare stod og... Okay, jeg laver mad, du spiser mad. Okay. Jeg prøver at lave lækker mad her. Sushi. Nam. Så fik du bare slik før, og jeg har bare fået sushi. Du fik altså også slik før. Jeg vil også have sushi. Ja. Jamen, det er mig, der spiser i dag. Nå, okay. Jeg troede lige, du havde fået morgenmad. Nå ja, man kan altid spise sushi. Vi ligger mega tæt med gul. Kom så. Vi skal vinde den her, den skal vi vinde. Vi har 40 sekunder tilbage, og vi har rimelig meget mad. Nej, det er dejligt. Det er stressende det her, fordi jeg tror ikke, vi kan nå at hente mere mad. Men kun 40 sekunder alligevel. Nej, så vi skal helst ikke løbe tør. Nej, men samtidig så vil vi gerne spise det helt så hurtigt som muligt, fordi tænk, hvis vi ikke når at spise det. Løs kan man egentlig bare holde E inden? Nej, man skal give slip og tryk igen, ikke også? Jo. Godt, for det er det, jeg gør. Det gør jeg også. Hvordan kom lyserød lige op? Okay, der kommer altså en lilla mad det, før. Nej, ikke en lille. Det er hele lilla. Nu kommer der en regnbuemad, det var det, jeg mente. Yes! Ja, den meget? Yes! Det ved jeg ikke. Jeg kiggede ikke. Nej, vi har 49. Nej, det ligger mega tæt, det her. Kom nu. Hurtigere. Yes! Vi vandt! Nej, gå ud af den her! Godt, du kom ind. Jeg troede lige, jeg skulle til at gå på et hold med en anden person. Det ville have været forfærdeligt, jo. Det ville det, så skulle vi ikke have været lilla. Nej. Oh my god, vi vandt, Beduna! Vi kæmpede så hårdt for det, og vi vandt! Jeg er altså også rimelig sushi mæt nu. Ja, det kan jeg godt forstå, men nu vil jeg have sushi. Okay, skal vi stemme på sushi igen? Vi stemmer på sushi igen. Ja, fordi jeg vil gerne have sushi. Det står lige. Hvad blev det så? Det blev slikbanen. Nå, men det er nok, fordi vi lige har haft sushi, så tænker spillet, at
det er fint. Okay, vi starter på 3 minutter og 20 sekunder. Alright. Alright. Hvis jeg... vi skal tage de her... jeg vil have den der... Fik den? Åh, jeg fik den! Okay. Ej, jeg har fået vildt mange regnbue-ting. Fedt, jeg har fået 2. Regnbuerne tror jeg giver mega godt. Jeg ved det ikke. Jeg kan bare godt lide de regnbuer. Jamen, jeg går også ud fra, at de er bedre, siden der sådan er begrænset af dem, og alle kan tage dem. Ja. Den der dur ikke. Jo, sådan der. Vi vil kun have ting, der dur. Ja. Ej, vil det sige, at jeg skal have slik igen nu? Ja. Er det ikke slik-sulten? Ah, det kommer an på, hvor meget du spiser. Jamen, det var også mig, der stod. Nå, undskyld. Jeg kigger slet ikke. Jeg tænker bare, der er regnbue her, jeg vil have den. Det er min. Giv mig den. Igen. Jeg fik den! Yes, jeg stod kun på alt det andet slik for at få den. Regnbue! Og den er også regnbue. Sådan. Mange så regnbuer. Ja, det er mega godt med regnbuer, tror jeg. Der er nogen, der står i vejen for alle mine lille ting. Ej. Og vi har glemt at kigge på tiden, har vi ikke? Nej. Jo, vi har 2 minutter tilbage. Okay. Hvornår skal vi begynde at lave mad? Hvor meget manglede vi før? Jeg ved det faktisk ikke. Vi manglede sådan faktisk semi... nu kan man tage dem her. Det kunne jeg altså ikke før. Hvad for nogen? Dem her. Sådan. Okay, skal vi gå ud og lave mad? Vi har 1,5 minut tilbage. Vi går ud og laver mad. Ja. Jeg tager lige et tyggegummi, eller jeg ved ikke, hvad det der var. Okay, nu skal vi se. Put down. Det spildte vi jo mega meget tid med før. Nu ved vi, at vi skal gøre det. Okay, jeg begynder altså at lave mad, fordi du ikke er herhenne. Okay, men så skal jeg have slik til dessert. Ja. Passer det ikke også meget godt? Har du ikke plads i maven til det? Hvorfor laver den det ikke? Sådan, 3. Hvad foregår der? Okay, jeg begynder at spise. Jeg gør det. Men jeg er lidt i tvivl, om jeg ikke fik puttet al mit mad ned. Det tror jeg, det ved jeg ikke, om du gjorde. Måske kan man kun have max et eller andet. Jeg har ikke nogen indkøbsvogn mere, men der bliver ved med at stå put down, men der kommer ikke mere i. Nej. Jeg spiller tid jo på det. Ja, spis. Spis. Jeg spiser. Godt. Hvorfor? Kom nu. Hvordan? Så håber jeg, at jeg kan nå at spise tæt på det hele. Ja, det håber jeg også. Vi fører! Det må være alt vores regnbuemad. Ja, vi har vildt meget af det. Det må vi altså gå efter. Der kommer to det. Ja. Jeg tror, det er, fordi man ikke helt ved, om det faktisk giver mere. Jeg kan ikke se, om det giver mere. Jamen, jeg kan se det på skærmen, når jeg spiser. Jeg tror, der står +2, når det er en regnbue, og +1, når normalt. Okay, for jeg kan også se +1, men vi må lige holde øje, når der kommer noget mere regnbue. Hvad der egentlig står. Du laver mad for langsomt, til jeg kan nå... Jeg kan ikke gøre for, at du kan spise så hurtigt. Jamen, jeg er hurtig spiser. Ja, nej, jeg kan ikke se noget. Bare tryk på I. Bare hold I inden. Nu kommer der noget regnbue lige om lidt. Ja. Okay. Ja, den siger +2. Ja, den siger +2. Det er perfekt. 2. Vi vinder, Beduna. Prøv lige at se, hvor meget vi fører. Fører mega meget. God. Det er mega godt. Vildt. Hvor er vi gode. Hvor vildt, mand. Sådan. Ja. Altså, jeg vil så også sige, at grøn hold, de står bare og hæpper på os. Så jeg ved ikke, hvor meget de får ud af det. Men vi har næsten 100. Vi når ikke at få 100, men vi... Yeah! Vi vandt! Hvor er vi gode. Nej, nu skal hende der gå væk. Gå ud! Hallo? Nej, det bringer uheld at tage andres hold fra. Helt ærligt, skal vi tage... Er blå taget? Nej, blå er ikke taget. Okay, så lad os tage blå. Den minder lidt om lilla. Nej, nu bliver de taget. Nej, sort. Sort, okay, vi tager sort. Nej, blå! Vi fik blå! Okay. Jeg føler mig lidt tavlig, men altså, vi kan jo ikke spille sammen, hvis ikke vi spiller sammen. Nej, sådan er det jo. Og vi gider altså ikke spille mod hinanden. Det kunne være lidt sjovt at prøve at spille mod hinanden. Okay, men jeg vil hellere være på hånd. Kan man tage den her? Ja, så handler det jo også bare lidt om, hvad for en teammate man får, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt. Wow! Man må ikke skubbe. Gul hold skubber. Wow. Vi skal altså huske, det er blå nu. Jeg synes lige, min vogn så mærkelig ud. Gud ja. Jeg tager bare regnbue-ting. Skide godt. Jeg tager en blå kødklump. Jamen, jeg skal nok spise kødet. Bare roligt. Klammo. Ja. Jeg ved ikke, jeg går efter de lilla. Det skal jeg lade være med. Nej. Det er så svært at skifte farve lige pludselig. Det er det. Hvorfor kom der nogen af Toros farve? Det er jo fordi, at vi blev ved med at vinde jo. Ja, men det kan også godt være, at det var fordi, at vi tog deres farve. Og så har de bare erobret den tilbage, fordi vi tog jo nogens lilla til at starte med. Det gjorde vi jo. Ja, men der er ikke nogen blå ting. Jeg kan ikke lide den blå. Nej. Der er mange flere lilla ting. Det synes jeg også. Ja.
Jeg synes overhovedet ikke, der er nogen blå. Nej. Altså, det er snød. Prøv, går du ud og begynder at lave noget mad, Beduna? Okay, jeg har altså ikke særlig mange ting. Okay, men så sig til, når du ikke har mere, så kommer jeg. Fordi du har et regnbueting, og det har jeg ikke, så du kan lave din mad, før du laver min mad. Ah. Ja. Oh. Put down. Put down først. Yes, yes. Når man skal kun trykke put down en gang. Ja, gør du det mange gange? Ja, jeg blev bare ved, og så gik jeg i gang med at spise, og så tænkte jeg, gud, jeg vidste ikke, om jeg havde mere tilbage, og så gik jeg ud for at put down igen. Nå, altså, nej, man trykker det bare en gang. Okay, jeg kommer ud med min mad nu, og ja, og så kommer jeg og spiser sushi. Åh, der er masser af sushi til mig. Okay, du må godt spise den her gang. Tak. Værsgo, der er mad til dig. Tak. Og så sætter jeg mig her. Oh. Havde du slet ikke samlet en eneste regnbueting? Nej, der var slet ikke nogen. Nå, men det var også bare, fordi jeg havde taget dem alle sammen. Jeg havde taget alle sammen, og de ligger alle sammen nede i bunden. Ja. Ej, jeg vil sige, der var ikke så mange regnbueting i den her bane, som der var i den sidste. Nå, okay. Jeg kan ikke komme ned til regnbuerne. Men skulle du ikke spise? Nå, ja, du spiser. Jeg er ikke, men skal du ikke høre, hvor højt jeg smasker? Man må altså ikke stå på bordet og spise. Nå, men det går lidt hurtigere, når nu du stiller dem så højt. Åh, en regnbueting! Yes. Alright. Vi fører, yeah! Men sorte er altså meget tæt på. Ja, det skal lige gå lidt stærkere her. Ja. Nej, vi løber tør for mad nu. Nej. Det kan vi jo ikke have. Det kan vi slet ikke have, det så tager vi jo. Nej, vi bliver så meget overhældet nu. Vi har slet ikke nok mad. Au! Jeg kan ikke lide de blå vogne, de kaster rundt med mig. Er der noget i vejen med de blå vogne? Jamen, det er bare... Nu er det anden gang, jeg har taget en blå vogn, og jeg bliver bare kastet rundt. Det har jeg altså ikke prøvet. Nå, de kan ikke lide mig. Nej. Bliver vi overhalet? Fordi vi har altså kun ikke så lang tid tilbage. Og ja, det kunne være, at jeg bare skulle gå direkte over og lave mad nu. Ja, og spise den, hvis jeg ikke når at komme. Men jeg ved ikke, om de kan nå at overhale os. Det ved jeg heller ikke. Det kommer an på, hvor meget mad de har også. Men, ja. Men det kunne de måske godt. Der er 10 sekunder tilbage. 10 sekunder jeg tilbage. Skal du lave noget mad? Spis. Jamen, jeg kommer nu. Jeg putter lige min mad der. Og så spiser jeg lige noget mad. Nam. Ikke noget overhældes. Sådan! Nu vil jeg altså gerne være lilla igen. Jeg skylder mig hen i lilla. Åh ja, jeg bliver ved med at bare stå og hoppe. Nej! Hvad gør vi? Vi løber. Okay, hvor løber vi hen? Hvad tager vi? Jeg venter, så du er her. Okay. Lev orange. Orange! Nej! Sort! Blå! Orange! Er du klar? Okay. Orange. Nej! Blå! Nej! Okay, vi leger, vi går ind i sort. Altså, vi har kun 6 minutter. Du er ind i sort. Ja, okay. Så behøver vi ikke lege, vi går ind i sort. Jeg troede faktisk, jeg var inde i blå. Skal vi prøve at tage mark nu? Ja. Ja. Den har vi ikke haft endnu. Ej, det er vi nødt til at prøve. Ja, den vandt! Okay. Så er det de sorte vogne er sødere. Ja, der væltede jeg altså ikke. Oh. Ej, der så kan vi få cola? Nej. Nej, en bold. En hvad for noget? Vi skal jo have regnbueting for pokker da. Er det ikke regnbueting, du tager? Jeg tager sort. Nej, vi skulle have alle regnbuetingene. Ja, yeah, I know. Men jeg glemmer det. Nej. Jeg kan se regnbueting her hen i køleboksen. Den skinner. Der er også en her. Up, det var min. Det var din. Up, det var min. Jeg tager altså også lige noget sort med på vejen, fordi ellers så får jeg slet ikke noget. Ja, men hvis man står ved noget sort i forvejen, så kan man lige så godt lige tage det med, ikke? Præcis. Jeg har sorte fisk. Jeg har sorte porre og sort milkshake. Jeg føler, at nogle af vores ting er blevet lidt for kullet. Sådan en sort gulerod her. Ja, det er ikke den lækreste farve, vi har fået valgt, men der var jo ikke andet tilbage. Det var der ikke, nej. Det var der, men de blev ved med at prøve at tage det. Ej, en for kullet pizza. Ej... Ja, så lækkert. Totalt lækkert. Doritos i sort, de er mega stærke. Er de det? Ja, er det ikke sådan noget ekstra? Nej, det er da sådan noget sød chili, er det ikke? Nå, er den røde, der er ekstra stærk så? Det ved jeg ikke. Men jeg synes ikke, den sorte er stærk, så vidt jeg husker. Vi har kun næsten 2 minutter. Er det nok, tror du? Jeg ved det ikke. Måske, hvis du samler lidt mere, så begynder jeg at lave mad. Okay, så kan jeg komme ud og spise, når du har lavet lidt mad. Det er en god idé, fordi før der var du ikke hurtig nok til at lave det. Nej, lige præcis. Jeg skynder mig at lave det her.
Ej, jeg vil faktisk gerne være gul. Det ligner sådan en guld indkøbsvogn. Er du sikker på, at de ikke bare har købt en guld indkøbsvogn? Nej, det er jeg ikke sikker på. Nej, det er den orange. Nå, har du set, at du kan købe en regnbue indkøbsvogn? Ja, jeg har kigget på det, men jeg tænker på, om der var nogle fordele ved det, eller om det bare var... Jeg ved ikke, om alt bare bliver til regnbuer. Den koster 200 bucks. Ah, det kan ikke være rigtigt. Det vil jo være snyd. Jeg ved det ikke. Ej, jeg spiser for hurtigt. Du laver mad for langsomt. Den går slet ikke. Men vi fører. Vi fører mega meget. Eller faktisk ikke mega meget. Gul er ret tæt på. Hvor meget mad har vi? Kan jeg nå at spise alt det der? Det ved jeg ikke. Vi har 35. Ja, jeg tror ikke, at jeg kan nå ud og hente noget mere mad. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror, at det er okay. Ellers så skal du prøve at komme og lave mad sammen med mig. Og så spiser vi begge to, når der er 10 sekunder tilbage. Kan man det? Det ved jeg ikke. Vi prøver. Det tror jeg faktisk. Okay. Ny taktik. Okay. Nu er der snart kun 10 sekunder tilbage. Okay, vi bliver nødt til at spise noget nu. Okay, vi spiser. Vi spiser. Men vi fører. Ja, men Gud var lige ved at føre over os. Vi mangler faktisk kun at lave én mad. Wow. Hey, vi vandt! Sådan var vi gode. Skulle vi prøve at være orange? Ja. Nej. Ja. Nej, jeg vil ikke købe noget. Jeg ved ikke, hvad den er ved at sælge mig. Hvad skal vi have for en farve? Gul. Okay. Ved du hvad, vores lilla er faktisk ledig? Nej. Okay, vi tager lilla. Vi tager lilla, men kom, vi løber hen sammen. Kom. Yes! Vi fik vores lilla igen! Yeah! Fedt, mand! Hvad stemmer vi på? Ja, det ved jeg heller ikke. Hvad stemmer vi på? Sushi. Slik? Jeg stemte også på sushi, men jeg nåede ikke at skifte mening. Nå, okay. Sådan. Okay, lilla! Lilla! Regnbue! Tog min regnbue! For dårligt, altså! Okay, der er noget... Flyt jer alle sammen, jeg skal have min regnbue. Hun tog også regnbuen fra mig. Hun er dum, hun her. Hun er for hurtig. Men nu fik jeg 2 regnbuer. 3 regnbuer. Og nu får altså næsten hele min kur følger regnbue. Sejt! Der er også en regnbue herovre, den tager jeg. Det var ikke den, der jeg ville have. Jeg ville have regnbuen! Yes, og den der regnbue. Yes! Og den der regnbue, yes. Og der er også en regnbue heroppe, den skynder jeg mig lige at tage. Fik jeg den? Nej, jeg fik den ikke. Den tog en lilla i stedet. Det var dumt. Der er også en regnbue herovre. Nå, det var... Det er ikke godt, når vi slår som regnbue ting. Det er spild af tid. Jeg så flødeboller. Jeg ved ikke, hvad jeg tager. Jeg tager dem her. Okay, nu tror jeg simpelthen, jeg bare prøver at tage ting, i stedet for at gå efter regnbue, fordi jeg har ikke så meget nu. Selvom jeg har mega mange regnbuer. Skal vi gå ud og lave mad, når der er 1,5 minut tilbage-agtigt? Ja, lad os gøre det. Var det ikke cirka det, vi gjorde før? Det tror jeg passede meget godt. Ja. Og så kan vi gøre det, at vi begge to laver mad, og så spiser vi begge to måske. Ja. Eller imens det synes jeg. Ja, for det går hurtigt. Ellers så imens den ene spiser, går den anden ud og henter mere mad. Det kunne man også. Ja, det kunne man faktisk, men jeg ved ikke, hvor meget vi kan nå. Men i hvert fald, det fungerede ikke så godt, det der med, når det kun er en, der laver mad, og kun er en, der spiser, fordi... Nej, for den ene er hurtigere end den anden. Ja. Det andet fungerede mega godt, hvor vi gjorde det sammen. Det gik lynhurtigt. Det gjorde, vi vandt stort over de andre. Ja, det er vi nødt til at prøve igen. Der er 1,5 minut tilbage. Okay. Jeg tager lige alt, hvad der er lilla her. Super, gør det. Bam. Hallo, orange. Vi gider ikke have din orange mad. Det kan vi jo ikke spise herover. Vi er allergiske. Wow, jeg tror ikke, du har et stort tårn. Nice. Du må ikke lave mad, før at du har sat alt dit mad, tror jeg. Ej, det tror jeg ikke, det går op, nemlig. Wow. Så op med det hele. Ja. Nej, nu får vi ikke alle mine regnbue-ting. Nå, men så får vi mine regnbue-ting. Det er rigtigt. Vi skal lave det hele. Det skal vi. Okay, nu går det lige. Men jeg ved jo ikke, hvor lang tid vi skal bruge på at spise, så måske vi sådan skulle skiftes til, eller sådan, ja, så laver vi lige mad, og så spiser vi lige lidt. Ja, det synes jeg er en god idé. Skal vi sige, når der er... Skal vi spise lidt nu? Ja, vi spiser. Okay, vi spiser nu. Så spiser vi bare til dig igennem, ja. Ja, lige præcis. Okay, der er nogen, der allerede har 56. Hvordan gør de? What? Hvordan går det så hurtigt? De løber tør på et tidspunkt. Men ej, 60, det er jo også nærmest nok til at vinde. Ja. Jeg synes, vi har lavet meget. Laver du mad? Ja, vi har lavet vildt. Jeg synes ikke, du laver mad. Nej. Du står bare og kigger. Nej, jeg stod ved put down. No. Jeg tænkte, enten er der noget galt, og mit spil hakker, eller så laver du ikke mad, du dog, når den gør det.
Okay, går du hen og spiser, så laver jeg lige det her regnbue-ting, for det giver godt. Okay. Og så kommer jeg lige hen og spiser også. Der er lige lidt. Ej, altså, det går overhovedet ikke godt, det her. Nej, det gør ikke. Der er kun 8 sekunder tilbage. Spis. Jeg kommer og spiser så hurtigt igen. Okay, det, vi har en chance for at vinde. Ja, vi gjorde det, men du er det, vi vandt en gang til. Hvordan gjorde vi det? Jeg ved det ikke. Jeg vil altså have et pet. Jeg vil have den her. Jeg åbner den her. Hvad får jeg for en pet? En panda-beduna, vi har fået hyggefis med. What, var du heldig. Du har fået en mythical, der kun 1% chance for at få den. What, hvor sejt. Hvordan bruger jeg min her? Er du for hård? Jeg har fået en chili ned. Nej, det er rigtigt. Hov, skynd dig i rød. Kom, rød. Godt. Du skal lige equip den. Du skal klikke på pets og sige equip. Okay, har du taget chili ned? Sådan der. Ej, hvor sjovt! Ej, hvor er det sjovt! Ej, jeg tænkte lige på, at det kunne være sjovt, hvis jeg fik en rev. Jeg så ikke engang, at man kunne få en rev. Nej, det så jeg heller ikke. Men jeg tænkte også, det kunne være sjovt. Men, og det gjorde du bare så. Det er perfekt, jo. Det er virkelig sjovt. Tag lige den der. Kan jeg vide, hvad vores pets gør? Om de bare er søde, eller om de hjælper os? Åh, det er jo rød nu. Ja, det er rød nu. Det er svært. Det er svært. Åh, jeg tager den her store røde salat her. Jeg tror bare, de følger med, fordi jeg tror ikke, man må have nogen fordele på den måde. Nej, det ved jeg da ikke. Åh. Åh. Jamen, jeg bliver skubbet rundt. Jeg synes ikke, der er nogen røde ting overhovedet. Nej, da jeg er over at tage noget rød mælk. Det må være et eller andet jordbærmilkshake, tror jeg. Jeg tror bare, det er rød mælk. Nej, det er jordbærmilkshake. Jeg tror bare, det er rød mælk. Jordbærmilkshake, og så ved jeg ikke, hvad den lyser. Åh, okay. Der er altså to regnbue herovre, der er nogen, der ikke har set. Oh. Dem tager jeg. Dem tager du. Gjorde jeg nemlig. Flyt dig! Undskyld! Det var ikke dig. Ja, det er jeg glad for. Ja. Jeg synes nu heller ikke, jeg står i vejen for andre på mit eget hold i hvert fald. Nej, man vil gerne stå i vejen for de andre. Ja. Men sort hold stod lige mega meget i vejen. Ej, der er ikke nogen, der har lavet mad endnu. Nej. Rød. Ej, jeg synes overhovedet ikke, der er særlig mange røde ting. Det synes jeg heller ikke. Jeg tager lige den der røde. Det var min. Undskyld. Tæller den her som rød? Ja, det gjorde den. Det er der er ikke flere røde ting overhovedet jo, nu. Jo, der er en jordbær herover. Okay, der er en kotelet der. Der er også en... det er svært, når det er en anden farve. Så glemmer jeg, hvad de hedder. Det var en avocado. Nå. Men jeg glemmer, skal vi gå ud og lave mad? Jeg synes ikke, vi har ja, så meget. Ja, det synes jeg også. Men, altså, vi spilder tiden på det her. Jeg er på at bare gå og lede efter mad. Altså, ja. Lilla har sindssygt meget mad. Ja. Det ligger til holdfarven. Det tror jeg. Jeg ved, om vores pet spiser vores mad. Det må de jo ikke. Det vil jeg gerne have. Oh. Hvorfor sker der ikke noget, når jeg putter down? Det ved jeg heller ikke. Der sker heller ikke noget, når jeg laver mad. Tårn. Så nu lavede jeg en mad. Sådan. Ja. Vi laver masser af mad her. Jeg har 1 minut tilbage. Okay. Ej, det er faktisk irriterende, at alt vores... hvad hedder det? Regnbue ligger i bunden. Hov, der er storm på vores mad. Hallo, vi skal spise det der. Ej, jeg er bange for, at vi ikke kan nå det. Spis det? Ja. Går du hen og spise mad? Jeg laver lige de her to regnbuer. Så fortsætter jeg bare med at spise. Hallo, du skal holde dig væk fra vores mad, din blå banan. Din blå banan? Helt ærligt. Hende, hun er lyserød. Åh, ja. Far, vi er rød. Vi vinder ikke. Ej, det gør vi overhovedet ikke, jo. Hen og lave mere mad. Mere mad. Jeg tror, vi kan lave resten af maden, og så kan vi bare spise den bagefter. Ja, det tror jeg også godt. Vi kan godt nå det hele, ikke? Jo, vi har 17 sekunder tilbage. 16, 15, ja. 14. Kan vi godt. Ellers så skynd dig hen og spise det, så laver jeg de sidste 4. Okay, jeg laver det. Spiser det. Ja, du spiser det. Jeg laver det. Ja. Så er der ikke mere mad at lave, så skal det bare spises. Åh, nej, vi når det ikke, Nej, spis! Nej! Vi vandt! Nej, hvad? Lilla vandt! Nej, der er stor og rød team vandt. Ja, men Lilla havde en mere, end vi havde. Ja, men så er det, fordi de snød. Okay. Jamen venner, det bliver det for dagens video. Jeg håber virkelig, at I kunne lide, hvad I så. Husk at smide videoen et like, det vil gøre mig mega glad. Husk at tjekke Beduna ud, der ligger også en video inde på hendes kanal, som vi har lavet sammen. Ikke lige her det her spil, men hvad det er, det må I finde ud af derinde. Og ellers, hvis du kunne tænke dig at se mine fremtidige videoer, så husk at abonnere på kanalen. Det vil også gøre mig mega glad. Og husk at abonnere på Bedunas kanal, for det vil gøre hende mega glad. Så jeg håber, vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej!